Dygtig. Du får da ikke glat derovre. Gør det, ikke. Nej, det er helt useriøst, det der. Det er sygt højt op. Jeg står på din hælepuder, Søren. Ja, jeg skal bare tage nogen med. Det er klart trods ikke, den der. Au. Ej, det er røven. Den sætter ikke. Prøv igen. Der er også... Prøv igen. Prøv igen. Ja, I får prøv igen. De rev den sgu da ikke ned. Må man ikke røre den overhovedet, eller hvad? Ej. Er ude. Et ren nedrivning. Er ude. Søren. Nå, ej, jeg er sikker på det. Okay. Men så skal løfte lidt. Fuck, det er stilet det der. Søren. M. Søren. Det er noget fortsætter med for helvede. Ja, det er faktisk det der problem. Jeg har ikke noget vel. Din hele år. Og lige er frem. Ja. Det var også i går. Jo, det er. Den er god, den her. Jeg har ikke tjekket. Prøv igen, John. Prøv igen. Det er Fuck, hvor er han sindssygt god til. Ja. Hvad siger du? Nej, vi skal op i noget for det. Det er det. Det kunne nok. Det er mega en møde. Vi kan over. Hold da.